det er jo mega fedt. Det er de perfekte rammer til vores fest. Og vi skal op og se Riddersalen. Helt ærligt, har du taget Morgan med os? Jeg har sagt til dig, at du ikke skulle tage Morgan med. Kaptajnen skal med på tur. Men det... Nå, pyt. Men kan du se det for dig? Sabling af champagne nede i gårdspladsen. Kanoner og alt muligt herude til åbningen af kongressen. Det bliver perfekt. Men det er super. Hold. Så har vi diskoteket over langs væggen her. Vi har spisen, borde og så videre. Der er plads til Gangnam Style. Og det hele. Det er perfekt. Duften af etrisk plankegulv og det hele. Det giver en mega fed atmosfære. Klokkeblomst. Klokkeblomst. Jamen, vi skal jo se på de her faciliteter sammen. Yeah. How are you doing? Klokkeblomst. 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 Men altså, det er simpelthen, det kan ikke passe. Klokkeblomst. Og der er du. Hey, vi har ikke tid til det pjat der. Det er rustninger. Lad nu være.